YouTube. I dag så er jeg inde på den her server. Du PvP rigtigt, hvor der er snart drop. Så der er en PvP. Det har jeg fortalt jer. Der kommer en spawn her. Hvor klar på? Det er i hvert fald. Ja. Jeg er bare meget glad for det. Så. Ja. Nå. Fordi her der noget jeg så lige og du ved tage på YouTube. Fordi ja, der var nogle der dropper. Ja, ham der han dropper. Jeg får ikke noget noget, det er lidt uheldigt. Lige se. Der fik jeg en, der fik en. Så det er så hurtigt så. Ja. Vi køber meget forbi dem der Premium OP og YouTube. Ja. Så. Ja. Nemlig så. Vi har lidt af siden det. Det er ikke snakket lang tid, men ja. Og ungeren han er blevet myndig af Markus Sander her. Han kan selv se på noget der, ikke? Så ja, det er meget godt. Han er faktisk meget god med ham der. Han er i hvert fald blevet kampsky. Der, ham der er noget. Så godt. Når ham den anden unger, som det var før ham der med det, så er det snart ud, så ja. Men I skal jo join den, hvis ja. Nej. Nå, det har den allerede. Jeg har den allerede igen. Der. Og se, det er event. Se, der har jeg det sådan noget, sådan så. Så, okay. Nej, men til jeres venner. Ja, droppen det er sådan en big drop. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 inden. Så ja, der er drop nummer 20 inden. Jeg er lige med sådan en venner, så ja. Men kan I huske, at jeg sagde Pinbooty channel? Ja, det er kun hvis jeg får flere. Så ja, subscribers. Jeg bliver meget glad for, at mange af jeres subscribers, ja, der er her snart her, der kommer jeg ud og laver tricks på trampolinen og spiller fodbold. Der var også noget flag på sted. Så ja. Ja. Ja, ham der Magnus, de sagde han er medejer på. Nu er ikke rigtig ejer, men han er medejer i det her ved, han der står ejer ved ham, der siger der. Det er mange sønner. Ja, jeg filmer så nu, ikke? Så jeg går på YouTuber. Jeg filmer nu. Sig hej til YouTube. Ja, det er YouTube. Okay. Ja, det er en games. Nej, det er .dk.
siger det jo sådan der. Det er mærkeligt, hvis de ikke gør det. De tror sikkert ikke på mig, men det kan de sige. Når jeg lægger den her. Så ja. Mærkeligt. Hvad fik jeg det? Nej, lort. Ja, måske her man kan få sådan nogle bøger med premium. YouTube. Det er ret fedt. Så nej, okay, det tror jeg tror. Nu flyver ikke hvor man kunne sende dig. Han er god. Skal jeg sige hej til UP. Så den jeg. Så. Så sagde jeg det. Ja, det bliver jeg måske. Yes. Måske så bliver jeg om 6 dage, så kan jeg måske på 18. Så det er jeg meget glad for. Kan man gå med der? Nå, så kan vi se her. Det er hvordan det er lavet. Der er sådan nogle bytterum, hvor man kan kaste ting. Ja. Nej, lige noget, jeg vil lige til YouTube. Okay? Ja. Det er hernede. Kan vi ramme 20 big drop? Okay. Ja, jeg kan ikke lige gøre det, fordi de ikke gider, om mine venner, de ikke lige efter det nu. Jeg vil gerne ja, det kunne så ikke lide. Men okay, YouTube. Ja. Ja. Hvis jeg undrer, hvad der er dernede. Ja, men får den ramme nogle små på. Så. Jeg undrer, hvor. Ja. Der. Hvorfor ikke sådan noget på den nu? Det er på grund af det her. Det er på grund af det her. Ja. Så der er en mine, den er vej, den er den. Så ja. Det er der, så kommer vi op i, så i det der tårn før. Ja, jeg trækker lige lidt. Ja, så okay. Så i det tårn, der var før. Der kan man komme op. Der kan man ikke gå helt videre. Hej YouTube. Det var det for i dag. Så vi ses.